Nu er tiden kommet, hvor vi skal se på P og NP. Lad os lige prøve at se, hvad var det nu P var? P, det var jo klassen af de sprog, der kunne afgøres i polynomialtid af en deterministisk Turing-maskine. Så det var foreningsmængden af alle de her klasser, time, i korte. Og NP, det var foreningen af alle de her n-time. NK, det er altså klassen af alle de sprog, der kunne afgøres i polynomialtid af en non-deterministisk Turing-maskine. Og noget, som forhåbentlig straks falder ind, det er, at P må være en delklasse af NP, fordi enhver deterministisk Turing-maskine, det er en kedelig non-deterministisk Turing-maskine. Så hvis en DTM, den har tidskompleksitet, TAN, så er den også en non-deterministisk Turing-maskine med samme tidskompleksitet. Det er den samme maskine. Men vi kan se på den som enten en deterministisk maskine, eller en non-deterministisk maskine, uden nogen non-determinisme. Så derfor, fordi determinisme er en kedelig form for non-determinisme, så følger det her med det samme, at P er en delklasse af NP. Så kommer det store spørgsmål, og det er en million dollars spørgsmål, helt bogstaveligt talt. Gælder det? Lige frem, at P er lige med NP. Her skal vi have et fedt spørgsmålstegn. For det er der rent faktisk ikke nogen, der ved. Hvis der er nogen af jer, der ved det, så skriv til mig. I skrivende stund er der ingen, der ved det. Det er et af de helt store åbne problemer i de matematiske fag, om P er lige med NP. Og hvis vi gerne vil finde ud af, at P er lige med NP, så er det vigtigt, at vi må lede efter de sværeste sprog i NP. Så vi får brug for at forstå, hvad vi mener med sværere end. Det betyder sværere end i den her verden. Jo, der var jo et bud fra før. Lige prøv at se, hvad det var for et bud, vi havde dengang, vi så på beregnelighedsteori. Jo, det var noget med, at lige prøv at se, om vi kan tage den definition og kalde den frem igen. Det var, at lade A og B sprog. Vi siger, at A kan reducere til B, hvis der er en trofast og beregnbar funktion f. Så det gælder, at hvis jeg kommer med et w, som ligger i A, jamen så vil funktionen f anden på w give mig, når det ligger i B, og omvendt. Og det her, vi havde her, det var trofastheden. Og vi havde også en masse gode resultater om reduktion. Og det her begreb her, vi havde her, det var vores begreb om sværere end, eller ikke sværere end. A er ikke sværere end B, fordi hvis B var afgørbar, så ville A også være afgørbar. Men nu snakker vi jo kompleksitetsteori, så nu skal vi lave lidt om på det her. Og her kommer budet på en ny definition af reduktion. Og den form for reduktion, som vi er interesseret i her,
Det er noget, vi kalder polynomiel reduktion. Det er et meget, meget vigtigt begreb. Hvad vil det sige, at med en polynomiel reduktion? Jo, det er egentlig det samme som før, men med en lille ting ekstra på. Lad A og B være sprog. Vi siger, at A er polynomiel reducerbar til P. Nu står der P for polynomiel, hvis der findes en funktion f, som er trofast og polynomiel beregnbar. Det vil sige, at den Turing-maskine, som beregner f, den skal kunne køre i polynomiel tid. Så her skal det gælde, at f skal være polynomiel beregnbar, og så skal det gælde trofasthedsbetingelsen, at hvis jeg kommer med noget, der ligger i A, så får jeg noget, der ligger i B, når jeg anvender funktionen, og omvendt. Så den eneste forskel for vores gamle definition af reduktion, det er, at vores reduktionsfunktion, den skal være polynomiel beregnbar. Og man kunne tænke på det her som, hvis det her det var ikke sværere end, så kan man det her, tænke på det her som har ikke værre tidskompleksitet end. Og der er faktisk en lille, meget, meget nyttig sætning om polynomiel reduktion. Den kommer her. Den siger, at hvis A kan polynomiel reduceres til B, og B, det ligger i P, jamen så gælder det faktisk også, at A ligger i P. Det er jo et P, der skal stå der. Hvordan beviser vi det? Lad os prøve at se. Der skal vi finde ud af, hvad er det, vi ved. Jamen, der er A polynomiel reduceret til B. Jamen, så er der en trofast og polynomiel beregnbar. F, således at hvis jeg kommer med noget, der ligger i A, så giver F anvendt på det, der kom fra A, det giver mig noget, der ligger i B. Og omvendt, hvis jeg fik noget, der lå i B, så er det fordi, jeg startede med noget i A. Og den her funktion F, den bliver beregnet af en Turing-maskine, der kører på polynomiel tid. Så lad MF være en polynomiel Turing-maskine, der beregner F, og lad MF, hedder den selvfølgelig, have tidskompleksitet. Størrelsesorden ind i kode. Ja. Og hvad var det mere, vi vidste? Vi ved, at B ligger i P. Jamen, det vil sige, der er en MB, som er en afgører for B, og den har også polynomiel tidskompleksitet. Og den er, ja, det er noget værre elde. Den er n i elde. Og det er så, vi gør nu. Det er, vi laver en afgører for A. Og her kommer den. Den siger på input x. Det er det første, vi gør. Det er, at vi kører MF med input x. Og det laver jo så
f af x. Og derefter, jamen den streng f af x, den giver vi til mb. Så kører vi mb med input f af x. Svar hvad den svarer. Det her bevis ligner indtil nu meget et bevis, vi har set før, nemlig at hvis a er reduceret til b, og b var afgørbar, så er a afgørbar, fordi det her det er helt klart en afgører for a, fordi f er trofast. Det er helt klart en afgører for a, da a, f er trofast. Men så skal vi lige finde ud af, hvor lang tid den bruger. Det her er jo kompleksitetsteori. Vi skal lige se, hvor lang tid den bruger. Så skal vi lige holde regnskab. Regnskabets time er inde. Så lad os udregne tidskompleksiteten, som funktion af størrelsen af input, og størrelsen af input, det er længden af x. Men lad os nu se, hvor lang tid bruger det at lave f af x, det vil sige at køre mf med input x, det tager o af n i k, det skridt, det var det, vi antog, at var tidskompleksiteten for mf. Så kommer det næste skridt her. Det er lidt mere snedigt, fordi hvor lang kan det input, som mb får at være, det er f af x, og længden af f af x, jamen den er jo højst af størrelsesorden ind i kode. Hvorfor er den det? Og det her er et af de steder, hvor studerende tit glemmer noget. Grunden til, at det må være sådan, det er, det må vi hellere skrive på en side for sig selv. Vi har, at længden af den f af x bliver produceret, den er højst inde i kode, hvor det her det var tidsforbrug for mf. Og det er den, fordi mf i værste tilfælde producerer et tegn, der skal indgå i f af x i hvert enkelt skridt. Altså, værre kan det jo ikke gå. At det kan være, at den i hver eneste skridt, den tager, så skriver den et tegn, som skal være med i f af x. Og hvor mange skridt kan den tage? Den kan højst tage o af n i kode skridt, så derfor kan længden f af x højst blive størrelsesorden n i kode. Så den her maskine, den får en streng, der har længde størrelsesorden n i kode, og så bruger den inputlængden i 11. skridt højst, så det bliver det der. Og det her, det bliver alt i alt størrelsesorden af, for det her, det er sådan en lille led. Det her bliver O i N i K gange 11. Vi bruger lige potensregnereglerne her. Og det her, det er da helt klart polynomielt. Så vores afgør her, den er polynomiel tidskompleksitet. Det er en afgør for A. Så vores afgør for A har polynomiel tidskompleksitet. Det vil sige, at A ligger i P, det vil sige, vores afgører for A, den har kompleksitet og tidskompleksitet. Store O opløft i KL, som er polynomielt. Så derfor må vi have, at A ligger i P. Så hermed har vi bevist vores sætning. Og det er et meget, meget nyttigt resultat. Det får vi glæde af en del gange. Det jeg er ude på, det er nemlig nu, at jeg vil finde frem til de sværeste sprog i NP. Lad os prøve at se. Her har jeg NP. Klassen af alle de problemer, som kan afgøres af en non-deterministisk Turing-maskine i
på den imellem tid. Og hvad vil det sige at være et sværeste problem i NP? Jamen det vil jo så sige, at det er sværere end alle andre problemer i NP. Det vil sige, at et hvert problem i NP kan reduceres til det, fordi vores begreb om ikke sværere end, det er jo reducerbarhed. Det er polynomiel reducerbarhed. Så lad os lige prøve at se, hvad jeg mener med at være det sværeste sprog i NP. Det begreb kommer nu. Et sprog. L, det er det, vi kalder NP fuldstændigt. Og det er vores begreb om sværeste sprog. Hvis det gælder to ting om det, det ene det er, sproget skal være et sprog i NP. For at være det sværeste sprog i NP, så skal man selv ligge i NP selvfølgelig. Og så skal det gælde, at for alle andre sprog i NP, så gælder det, at L er sværere end dem. Det vil sige, at L1 kan polynomielt reduceres til L. Så det må være det sværeste sprog i NP. Det må være et sprog, som opfylder det. Og hvorfor er det her begreb egentlig interessant? Jo, det kommer af følgende lille sætning, som er dagens sidste resultat. Men det er et meget nødvendigt resultat, fordi det siger, at hvis L er et NP-fuldstændigt sprog, jamen, hvis vi så også ved, at L ligger i P, jamen så har vi faktisk P lige med NP. Hvorfor gælder det? Jo, beviset er meget enkelt. Jo, lad L1 være et vilkårligt andet sprog i NP. Jamen, vi har jo, at L1 kan polynomielt reduceres til L, og L lå jo i P, så må vi have, at L1, den ligger sammen også i P. Det vil sige, et hvert L1 i NP, det ligger også i P. Så NP er en delmængde af P. Men vi vidste jo allerede, at P er en delklasse af NP, så de to klasser af sprog må derfor være ens. Så hvis man skal prøve at tegne, hvad vi har, så er det altså, at vi har NP her. Og så har vi P, og hvor ligger P henne? P ligger her. Og der er nogle sværeste problemer i NP, de ligger selvfølgelig her. Alle problemer i NP kan polynomielt reduceres til dem. Og der gælder selvfølgelig også en anden ting, det bliver lidt svært at tegne uden at der går spaghetti i det, men fordi det er de sværeste problemer NP, så kan de selvfølgelig alle sammen reduceres til hinanden. Fordi de er lige svære. Men ingen ved faktisk, om billedet ser sådan ud. Det kunne jo være, det faktisk så sådan her ud. At det her, det var NP. Men det var også P. Hvor det var den samme klasse af problemer. En anden mulighed er jo, at det så sådan her ud. At P og NP var forskellige. Her var vi NP, her har vi P. Og så ligger der noget her, som ikke er med i P. Et problem, som er NP fuldstændigt, men ikke er i P. Så vil det faktisk gælde for alle de NP-fuldstændige problemer, at de ligger uden for P, for de er jo lige svære alle sammen. For at vise, at P er lige med NP, så er det nok,
finde et NP-fuldstændigt sprog, som ligger i P. Så det synes jeg, man skal prøve på at gøre. Der er en lille krølle på halen, fordi problemet om P er lige med NP er et af de store åbne problemer i de matematiske fag. Og det amerikanske forskningsinstitut Clay Mathematics Institute har udlovet en præmie på, hold nu godt fast, $1 million til den, som kan bevise, at P er lige med NP, eller at P er forskellig fra NP. De fleste mennesker i dag tror, at P er forskellig fra NP, fordi ingen har kunne finde ud af at lave en polynomiel algoritme, der kan afgøre et NP-fuldstændigt problem. Men vi ved det som sagt ikke. Der er faktisk blandt de her 7 problemer, som Clay Mathematics Institute har udlovet $1 million for, er der faktisk et enkelt af dem, som er blevet bevist. Og det skete allerede i 2006, hvor en russisk matematiker, Grigori Perlman, ham har vi her, han beviste det, der hedder Poincarés formodning for topologi. Vil han have pengene? Nej. Han fik også Fields-medaljen, som er den største hædersbevisning, man kan få i matematik. Vil han have den? Nej. Han synes ikke, at hans eget værk, hans egen indsats inden for matematik var vigtig, så han afslog. Han dukkede ikke op, dengang Fields-medaljen blev tildelt ham. Han ville ikke have den. Han har faktisk overvejet at trække sig tilbage fra matematik. Men P lige med NP, den er stadig ledig, og hvis nogen her på holdet skulle få bevist det her, inden kurset er færdigt, så lover jeg, hvis I beviser det her, så behøver I ikke at gå til eksamen. Så det må da vist siges at være ugens tilbud, var.